Yes, vi har fået funktionen f af x er lig med x i anden plus 4x, hvor vi så skal forsøge at bruge 60-reglen til at finde f-mærke af x. Og trin 1, der skal vi finde forskellen i fast punkt og nabopunkts y-værdi, hvor vi har forskriften delta f er lig med f parentes x plus delta x parentes slut minus f af parentes x parentes slut. Og med vores funktion sat ind på den plads, så får vi delta f er lig med parentes x plus delta x parentes slut opløftet i anden plus 4 parentes x plus delta x parentes slut minus x i anden plus 4x parentes slut. Der har vi altså sat x, eller sat funktionen ind på f af x plads. Og det næste vi gør, det er så at vi omskriver det her udtryk vi har herfra, og ophæver parentesen og ændrer fortegnet i parentesen, fordi det er en minusparentes. Så vi har delta f er lige med parentes x plus delta x parentes slut gange parentes x plus delta x parentes slut plus 4 parentes x plus delta x parentes slut minus x i anden minus 4x. Og det vi gør nu, det er så at vi ganger parentesen ud, sådan at vi får x i anden plus 2x gange delta x parentes delta x parentes slut opløftet i anden plus 4x plus 4 delta x minus x i anden minus 4x. Og det her udtryk, det kan vi så reducere, da, som man kan se, så går det her minus x i anden går ud med x i anden herover, og minus 4x går ud med 4x her. Og så ender vi så med at have det her resultat, og det er delta f er lige med 2x gange delta x plus parentes delta x parentes slut opløftet i anden plus 4 gange delta x. Det er altså når udtrykket er blevet reduceret. I trin 2, der finder vi så sekantens hældning ved at dividere delta f med delta x, så vi får 2x gange delta x plus parentes delta x parentes slut opløftet i anden plus 4 delta x divideret med delta x. Og her dividerer vi med delta x i alle leddene, sådan at det her delta x går ud med delta x herover, det her delta x går ud med det ene af de delta x'er, der står her, og til sidst igen går delta x ud med det delta x, der står på den her side. Så vi ender med at få 2x plus delta x plus 4. Sidste trin 3, der finder vi tangentens hældning, altså f-mærke af x. Og så tager vi resultatet fra før, 2x plus delta x plus 4. Og så lader vi delta x være næsten 0, og finder derved f-mærke, så den hedder 2x plus næsten 0 plus 4. Og det bliver så til 2x plus 4, og så har vi f-mærke.